Hey, hvad så til os? Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til en video, hvor jeg lige vil fortælle jer en relativt simpel tutorial om, hvordan I kan reducere temperaturen på jeres stationære computer. Jeg har jo fået bygget en testmaskine, så der er en lille spoiler her. I kan selv se processer der, om temperaturen er. Ikke særlig højt, og det er på stokkøler, det er endda på den silent preset på mit bundkort. Op til 58 grader, og det er på Prime 95's højeste preset, men der sidder kun kølepasta på. Og jeg er rimelig sikker på, at vi kan altså godt lige få et par grader ned med den. Du ved jo, vi skal jo trods alt have det så godt som muligt. Så jeg vil vise jer i dag, hvordan man skifter kølepasta på den mest korrekte måde. Så stay tuned. Sådan til os. Så har jeg fået sat min stationær op. Lige hurtigt sige en enkelt ting, det er, at den her tutorial, den er primært til dem, som har en Intel stokkøler. Så den her procedure, den burde som udgangspunkt være det samme for alle processorer, men hvordan du sætter køler i, og om du skal have ekstra værktøj, som f.eks. skruetrækker eller tænger, det skal jeg selvfølgelig ikke kunne sige. Jeg har ikke brug for nogen form for skruetrækker i første omgang, men jeg bruger den alligevel lige en enkelt skruetrækker, bare lige til at få installeret stokkøleren på Intel-processoren. Så let's get started. Jeg må lige starte med, hvad der er allermest vigtigst. Det er selvfølgelig kølepasta. Du kan købe dem stort set over alt i computerbutikker. Ja, det koster, og jeg tror, du kan, hvis du er heldig, kan finde dem for en 30-40 kroner, og den er faktisk egentlig okay. Hvis du har fået en ny køler på, så plejer der at komme en lille bitte tube af dem her, så kan du også bruge det, hvis det er. Så skal vi bruge en fiberklud. Der er nogen, der bruger toiletpapir, og det synes jeg personligt, det bliver sådan noget snaskværk. Så en fiberklud er en rigtig god idé at have til at tørre det gamle af. Og så noget, der hedder isopropylalkohol. Lad være med at bruge vodka, lad være med at bruge husholdningssprit. Det er isopropylalkohol, du skal bruge. 99%. Du kan købe den i Matas for, ja, jeg tror jeg gav en 20'er for det her. Så det er stærke sager, lad være med at indtage det. Det er pisfarligt. Jeg skal lige så sige, den er, det er ikke et krav, du skal have den, men den er 110 milliarder procent. Det er værd, hvis du skal gøre det ordentligt med at fjerne det gamle kølepasta. Lad os da komme i gang. Sådan der. Så få fjernet de eventuelle skruer, der er heromme på bagsiden af kabinettet. Og ellers bare træk den ud. Så det er min testmaskine, det her i øvrigt. Der sidder en Intel processor i, så hvis I ikke har set videoen før, så ved jeg ikke, om den er udgivet. Men på det tidspunkt, der er det stadig i beta-stadie. Det er den, der I skal koncentrere sig om. I så sikkert lige før, at den lå på mellem 55-58 grader. Det er faktisk egentlig okay. Det er meget sikkert, så I skal ikke gå i panik, hvis jeres processor også ligger sådan i det højeste preset i f.eks. Prime 95 8A's 64 eller sådan noget lignende. Men jeg vil alligevel lige gøre det, fordi stok kølepasta plejer at være okay og sådan noget, men stadigvæk ikke det bedste. Så lad os lige få zoomet ind. Det er jo sådan noget lignende. Lige få fokus på. Sådan der. Så det vi gør, det er, at vi skal selvfølgelig have Intel-køleren af. Så det første du gør, det er at tage stikket ud af den. Det plejer at være et 4-pins stik. Ja, sådan en her. Den sidder i det her tilfælde på højre side på bundkortet. De fleste af dem plejer at ligge heroppe i toppen et eller andet sted. Så det her, det er så ikke et krav, men personligt så har jeg sgu nogle lidt følsomme fingre. Ja, jeg er sgu nok lidt pivet i det, så jeg tager lige min skruetrækker her, min multiskruetrækker. Det der er så fedt ved Intel stokkøler og nogle billigere køler, som har de her 4 pins, det er, at man bare lige kan dreje 90 grader den her vej. Og så gør vi det på alle fire hjørner. Så skal lige ledningen væk. Sådan. Hvis der er baggrundsstøj fra tre af det, så fordi jeg har vinduet åbent, skal jeg sige. Så det er altså ikke studiemikrofonen. Så, sorry. Og hvis I siger klik, så er det helt okay, fordi så er det som regel, at det bare kommer ud. Sådan der. Og så det du gør, det er simpelthen at tage to i hver side. Jeg tror, jeg tager det på det her led. Nej, det her led. I kan nok, jeg ved ikke, om I kan se det, men man kan holde herudaf, og så kan man trække lige så stille op. Det siger klik, og gør det på modsatte side. Og så burde man forsigtigt kunne tage køleren af. Hvis det er lidt stramt at få
af, altså hvor det føles sådan lidt mere gummiagtigt, lidt som svubberagtigt, så er det bare på grund af kølepasta, den laver vakuum-effekt. Så til os, det her, det er den hidtidige kølepasta. Det er kun lidt hver dag døgnets tid, så dit resultat kan måske være værre. Det er den der lille fætter her, det er processoren. Og det her, det er jo så, of course, stokkøleren. Så I kan se, det dækker fint nok af det, men der er mange små bobler over det hele, så det er ikke så lækkert. Så lad os få fyret op for noget alkohol, shall we? Så det vil I gøre, det tager vi noget isopropylalkohol. Stil lige stokkøleren væk. Der. Og så tager du en klud. Lige folder den lige en hurtig gang, fordi at, og jeg skal sige, det er en god idé at have gummihandsker på, hvis du har sensitive fingre. Så åbner du den op. Der sidder en børnesikring på, så den skal lige trykkes ned. Og holder du det, så du nu ønsker det. Lige et hurtigt dup. Lige tør det værste af. Så kan du se, når det er fugtigt. Det fordamper lidt hurtigt, så det skal ikke sidde i et halvt år der og vente. Og det du gør, det er simpelthen bare at køre i små cirkler rundt. Så prøv at lægge mærke til. Jeg lige zoomer ind. Øjeblik. Yeah. Sådan der. Og så simpelthen bare stille og roligt. Jeg kan allerede sige herfra, at det hjælper en hel del. Så man må godt bruge en lille smule kraft, men det er ikke sådan, som man skal bruge sådan hvad skal man, pres ned. Nu kan I selv se, det er ikke helt perfekt, men det er også fordi, at I kan sikkert se det der, det er helt mørkt. Så man tager lige et lidt andet sted lige ved siden af, og lige gnubber lige en hurtig en gang til, lige for at være sikker på, at det er rent. Og så prøv at tage så meget af det gamle kølepasta som muligt. Hænge lidt ud over, så gør det ikke noget, det er bare lige at hurtigt at tage det. Jeg bruger personligt en metode, hvor det her våde stykke her, nu er det ikke så vådt mere, det er for det mest fordammet væk, det tør jeg rundt i, og så bruger jeg lige det her stykke af min finger her, det her stykke af fingeren, fordi det er tørt sted, det er rent sted, så knopper jeg det lige væk, og så tør jeg lige efter. Det er nemlig en god idé, fordi hvis der hænger alkohol endnu, så er det ikke så forfærdeligt lækkert. Ja. Jeg kan sikkert ikke se så godt herfra, men man kan næsten læse det derfra, skal I se. Fokus, hvor fanden. Jeg kan se, nu kan man faktisk se, indtil så loven giver den 2,7 GHz, så den er lavet i Malaysia. Og den samme procedure, det gør der med køleren selvfølgelig. Så det får jeg lige gjort. Jeg gentager lige proceduren en gang til. Jeg tager lige et rent sted. Noget isopropyl alkohol. Et hurtigt dup. Jeg skal nemlig ikke lægge den ned, for så kommer der alt for meget på. Et hurtigt dup. Tør af. Og så kører du i middelpres, i let pres her. Wow, der sidder faktisk ikke engang nogen copperbase på den her. Jeg ved nemlig, at Celeron-processoren her, den har åbenbart ikke nogen... Den har åbenbart ikke noget copper på. Hvis du har en Core i5, Core i7, jeg tror også Core i3 har det. Ikke hænge mig op på det. De har nemlig sådan en copperbase her. Det er mega nemt at tørre af. Det er meget nemmere end det her. Jeg tror, det er aluminium, det her. Jeg er ikke sikker. Hæng mig ikke op på det. Lad os se. Så glat som en barnsrøv. Så er det sådan set blevet gjort rent, som I kan se. Så rent. Nu skal vi have noget kølepasta på. Og det her, det er... Nu er det ingen hate til os, men der er rigtig mange, der gør det her forkert. Der er mange forskellige metoder til at gøre det på. Du kan selv prøve at kigge på YouTube, der er sikkert nogen derovre af. Så kan du klikke herop. How to apply thermal paste. Altså how to apply thermal paste, eller thermal grease, som der også nogen kalder det. Og så kan du simpelthen se på, hvilken metode der passer bedst til dig. Jeg viser jer den her metode, der virker bedst for mig, så tag det jeg gør med et gram salt. Så lad os lige få shoo med ind, shall we?
bare sådan set ikke se metoden. Når det er en Intel processor, den her ikke bruger så meget kraft, den har en TDP på 53 watt, så jeg har ikke nogen bekymringer for varme. Jeg kunne næsten køre med en stor passiv køler faktisk. Men jeg har valgt den her metode, at jeg kører en lille fin linje herover, sådan, som er på størrelse med et lille riskorn. Så beklager, hvis mine fingre de dækker over, men jeg vil prøve at se, om jeg kan gøre det så klart som muligt. Så jeg sætter den ned og presser lige så stille ud. Hvis du presser for hurtigt, så kan du ikke, så har man ikke kontrol over det. Se om jeg kan det med en hånd. Og det er faktisk alt, hvad du skal bruge. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, jeg har puttet for meget på, men så vil jeg hellere putte lige lidt for meget ind, lidt for lidt. Man kan altid tørre det af, hvis det er. Så det er pretty much det. Det er måske lidt en halvstor riskorn, men i mindste så virker det. Og det du sådan set gør, det er, at du nok kan huske Intel stockkøleren. Jeg skal lige suge igen. Nu har vi jo fået vendt de her clips herom, sådan så at nu er den jo ulåst, så man kan nærmest se her på klipsen, at den kan ikke klikke ordentligt. Så det du gør, det er, at du lige tager, og du kan se en lille pil, du kan se den lige der, den viser, at man har drejet den vej, så er den ulåst. For at låse det igen, så skal du bare tage den, dreje 90 grader. Det er ikke særlig svært at gøre det, det er faktisk rigtig nemt at gøre det. Det er meget nemmere nemt, det er ikke hvis du spørger mig. No hate til AMD, jeg synes bare Intel køler, de er lidt nemmere at have med at gøre. Så det du gør, det er at du selvfølgelig er klar med ledningen her. Hold øje med hvor du sidst tog den, jeg havde den der, I kan nok ikke se så godt, men det er der hvor stikket skal sidde. Og så tager man og sætter den her ovenpå. Og I kan se fjoller der, der, der og der. Der skal den lines op med det. Og det er sådan set bare lige at sætte det ned på den første hul, et valgfrit hjørne. Nu skal jeg lige øjeblik lige line op med et enkelt af hullerne. Det gjorde den der. Og så er jeg også bare at hvile den. Og så lige kigge godt efter, om alle sammen går ned. Så bare så giver det et lille bitte klik. Det gjorde det så der. Og så inden at du lige låser den, så lige giver den et lille vrik. Bare sådan så, at du er sikker på, at kølepasten lige er nået rundt. Og det du sådan set gør, det er bare at trykke ned på pinsen igen, til de siger klik. De siger måske klik to gange, men det er også normalt. Så, ned med dem. Du hører selv lige to klik der. Det er fordi første klik, så går den ned i bundkortet, sådan at den spreder den der lås der, og så hænger den fast. Det er ligesom en modherre på en fiskekrog. Og så den anden klik, det er en lille låsmekanisme i selve låsen, som slår til. Det er nemlig der, hvor man skal dreje dem her op. I kan selv lægge mærke til, hvis jeg drejer den her den anden vej, så kan den ikke låse. Hvis jeg drejer den anden vej, så kan jeg se den klik, og så kører den. Så. Og det sidste, du skal gøre, det er at sætte den i stikket igen. Hvis du synes, der er for meget ledning, så kan du lige lave sådan en lille knude her. Den lille fine en her. Så kan du selv vælge, hvor meget ledning der skal være. Jeg kan godt lide, at tingene bare ligger lidt pænt. Ikke kommentere omkring det her, det er jo ikke. Den her bliver snart udskiftet, den her strømforsyning. Nu er der jo snakket om kabelføring. Jeg kan godt lide, at det sidder lidt pænt, og man ved, hvor tingene er. Så det sidder ikke lige så godt, det her. Personligt synes jeg, at den skulle sidde heroppe i toppen et eller andet sted. Men nu prøver jeg lige at sætte den i. Det vil ikke lige være den nemmeste øjeblik. Så er den der. Så vil jeg lige få den væk fra laseren af. Voila! Så har vi skiftet kølepasta. Så, og I skal ikke tage det der klistermærke. Jeg kan godt lide, når der går sådan en lille cirkel rundt. Så det her, det er ikke normalt. Det er bare noget, jeg satte på for sjov. Så lad os få fyret den her lille bagest op, og så se på, hvad temperaturen nu er. Sådan tillads, så er der blevet sat ny kølepasta på, og jeg har været i gang med stress på. Jeg vil lige hurtigt komme med en lille disclaimer. Det var, at den temperaturtest, som jeg var i gang med at lave, før jeg skiftede kølepasta, den havde jeg kun kørt i 3 minutter. Den her, den har kørt i over en halv time, så temperaturerne
Ja, det ligner sådan set hinanden, men den her har altså stået i længere tid, plus at RPM'en faktisk også faldet en lille bitte smule. Jeg kan i hvert fald se, at minimumstemperaturen er faldet med et par grader, og den der, den er lidt mere balanceret. Den er blevet en lille bitte smule varmere, men til gengæld så er den også blevet lidt mere balanceret. Der var næsten 5 graders forskel, nu er det kun på 2-3 stykker. Der står normalt på 56 grader, lige før der var den skød den så mellem 53 og 57 stykker ret tit. Så desværre en lille disclaimer, det er mig der lige var lidt for doven der i starten. Den har kun kørt test i 3 minutter der, den har kørt 10 gange så lang tid, så det vi skulle nok mere være på en 61-62 grader før kølefast der. Men det er stadigvæk en forbedring trods alt. Det er måske en forbedring på mellem 3-6%, og det er jo stadigvæk noget, når man tænker på den stokkøler. Og den har lavere RPM, så den kører med cirka 60 RPM lavere. Jeg ved ikke hvor meget det giver forskel, men altså det gør også at den har lidt mindre airflow. Så I kan tage det som en guide til Intel stokkøler, hvordan I skifter kølepasta, og det ser ud til at det virker i det mindste. Så det var alt for den her omgang til os, og vi ses til næste gang.